Halli, halløj, og velkommen til FliseGame.dk, og velkommen til min farmor Let's Play. I sidste afsnit, der fik vi skårlagt den mark herover. Og den skal vi så prøve at se, om vi kan finde ud af på en eller anden måde i dag. Om vi kan komme af med det græs. Og du holder i 3. Selvfølgelig holder du i 3. Kan du have noget at køre nu? Mange tak. De er snart færdige med den her mark. Så det vi egentlig skal, det vi skal finde ud af, hvor vi kan få mest for ved. Og det kan vi bækkerej. Bækkerej. Er det der vi kan få mest for det hele, eller? Ja, det er pt. Hvor ligger bækkerej? Bækkerej ligger helt dernede. Det gider vi ikke. Og jeg er selvfølgelig kommet til at glemme at gemme den rute, den skulle bruge for at køre derned og sælge, så den skal vi lige have lavet igen, når det han er færdig med at høste her. Tænk på, at jeg kunne egentlig godt sælge en af traktorerne. Kan jeg ikke? Jeg kan godt sælge Landini, eller den her Hyrlemand. Så Farm to shop. Den der. Og nu skal jeg bare køre derfra. Kommer I ikke i compilation? Nope. Super. Stik af med dig. Sådan der. Så skal jeg... Vil jeg lige prøve at kigge... Vi kunne godt købe for dem. For at lige se. For jeg kunne egentlig godt bruge en vogn. Hvad fanden er det for en vogn jeg har? Det er den der. Jeg kunne egentlig godt bruge en vogn mere. Som ligger og kører fra siloen af og ned og sælger med det samme. Han er fuld. Hvad? The quest driver. Jeg kan lige komme herhen. Jeg skal der være efter dem hele tiden. Hvad koster at opsamle ovnene? Så 59 den der. Og den der bliver simpelthen for lille at køre med. Så kunne jeg godt have en traktor til at køre med en vogn. Bare ligge og køre ned og sælge. Samtidig med at jeg egentlig høster. Det kunne jeg jo snilt. Du lægger at køre ind i korn, der bliver du nødt til. Ja, yeah, ja. Yeah. I understand. Hvis jeg så bare gider... efter jeg stoppede med at filme sidste afsnit, der fandt jeg nemlig ud af, at... traktoren, når han er færdig med at tømme, så kører han rundt om majtasken og ind i kornet. Og så kommer majtasken, kører ind i den, og så får vi det fuldstændig op. Den der hylde, mand. Hvor langt er du? Du er snart dernede. Perfekt. For nogle de vil måske kalde det dogenskaber, man bruger sådan en forskud her, men det bliver trivielt, og I skal blive ved med at kigge på, at jeg ligger og kører frem og tilbage til shop og ned og sælge og alt muligt. Så er cosplay meget godt. Det er nu meget dejligt. Nemt at finde ud af, og det hele. Så drejer du ned her. Laver lige en corn recording.
mangler jeg selvfølgelig en traktor hernede til at køre vognen hjem. Så har jeg 43.000. Så kan jeg godt købe den der. Så skal vi egentlig bare have den ene Deutz her. Kørt ned til shoppen også. Det kunne jeg da godt lige have tænkt over til at starte med. Så langt fik jeg bare ikke tænkt. Hvis var... Kan du så rejse afsted med dig? Og hvad er du sat til at køre? Home recording maximum speed, please. Jamen det ser jo brilliant ud, det her. De kan godt finde ud af det sammen. Og han er også snart færdig. Så kan det ikke blive meget bedre. Så. Det er udmærket, så det kører bare som det skal. Og så kommer du herop nu, og så skal I ligge og køre ind i kornet. Det er bare så fint. Hvor langt er den Deutz der? Den er snart nede. Det går faktisk pænt stærkt med at komme derned. Nej, okay. Der var lige lidt længere, end jeg lige kom til at se. Det var da lige. Jeg vil lige prøve over på savværket og kigge, hvordan det ser ud. Og det var i hvert fald den helt anden vej, jeg skulle løbe så. Og blev min mand lige vasket lidt. Hvad er det der? Det er bare en... Det er det for. Hvad har vi hernede? Noget savværk og sådan lidt. Har vi så også et ekstra tro, der kommer med træstammer her? Ja, det har vi da. De kører på hver sit spor. Jo, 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 jo. Hvad er det der? Er det noget planke noget? Jamen, bare se. Se om det er noget, man kan bruge til noget. Godt savværk. Godt deltageret savværk, vil jeg sige. Kør med dig, tog! Kør! Jeg gider ikke se på dig. Kan jeg lige skulle ud. Ej, jeg har der noget i hals. Jeg har en tusch i hals. Ja. Så er vi snart hjemme igen. Nå, så er der en Deutz der. Han er jo længst med, jo. Nu må vi se, om den her den overhovedet kan køre med den her vogn. Det skulle være lidt dejligt. Så den kan højst sandsynligt godt køre med den tomme. Men det er lige med, om den kan køre med den, og der er noget i. Lige hoppe tilbage i mig, så skal vi se, hvordan det går. Det går jo for rygende. Der er ikke så mange ben i det. Okay.
Jamen, han er jo snart færdig. Så kan vi komme over på den anden mark og begynde. Hvor langt er? Kører du maksimum speed, eller hvad? Det gør du. Det var langsomt. Så nu har jeg Otto på nogen igen. Der er et. Han er jo snart hjemme. Ja, hvorfor står vi ham ikke bare kører sig lige sidste stykke her? Simpelt at køre derned. Sådan der. Og triller vi afsted. Så hurtigt som vi nu kan. Kører for fart. Nu fuld læs her. Faktisk ingen imponerende. Det var da træls på den her. Nu må han jo også snart. De er jo færdige med høst. Jeg synes, den sejler lidt. Igen. Ah, der er lige en god flygt dernede med den her traktor. Ikke fordi det går så sindssygt stærkt. Vi overlever nok. Så er det fri for os selv at køre selv lidt. Det er jo lidt træls at ligge, bare blive ved med at ligge på frem og tilbage, og I bliver også trætte af at blive ved med at se på, at jeg bare skal ligge og køre den her tur frem og tilbage, frem og tilbage, frem og tilbage. Er det en vægt, der står der, eller hvad? Fordi så er det som hele tiden. Det var en vægt. Nu vil vi se, om vi kan få ud af at komme ud af herfra igen. Uden at køre galt. Det er det værste, hvis man er ved at lave en rute til Korsplay her. Og man så kommer til at køre galt. Så skal man køre hele ruten om igen. No mercy der, altså. Det er lidt træls. Men sådan er det. Det er ikke noget at gøre ved. Træls.
2,5 kan du gøre. Det er udmærket. Der må jeg lige undskylde mig, der lige, hvis I kan høre det jetfly uden foran. Men sådan er det. Oj, der er mange gemt ude her. Kører den første indkørsel hele vejen rundt, så kan han ikke lave sådan et stort sving for at komme med. For at komme ordentligt ind på plads, så det tror jeg altså vi gør. Turen bliver lidt længere, men så risikerer jeg ikke at han kører ind i et eller andet, fordi han skal lave for stort sving. Grain transports, weed, der. Og så videre. Godt. Så vil jeg lige over i meget hærdskum. Og jeg pøs, hvis det er is. Kan jeg godt komme igennem herovre, tror jeg. Kobias. Uden at køre i buske og træer og alt muligt. Det kunne faktisk være lidt dejligt. Quest driver, send driver home. Og vi kom til at tage bussen. I stedet for at skal hele vejen tilbage efter skærpet og sove. Oj, der kommer lige en travler der. Må vi heller lige holde tilbage for. Sådan. Så kan vi begynde med at sætte ham her. Det skal være den aktive side der. Han skal køre rundt. Og så må han godt gøre. Sådan. Så. Og du kørte ikke i noget træ og imponerende. Imponerende, siger jeg. Imponerende. Så er det fundet ud af at finde over på marken nu. Det kunne være lukket. Wow, du har fart på. Fuck, du har fart på. Hvad laver du? Shit! Easy prop, altså. Han er allerede ved at være fuld. Det kunne være, at vi selv skulle køre her lige. Første par ture her. Så har han ikke kørt i et træ. Det er jo bare trist. Nu kan I vente til han får vendt, så jeg kan køre den anden vej rundt med ham.
smilende. En, der ligger og kører ned og sælger alt korn, eller så bliver der høstet. Det er da bare lækkert. Det kunne ikke blive værre. Ui. Er du tom? Er du tom, eller er jeg for langt væk? Ja, jeg er bare for langt væk. Godt, du kan køre lidt selv nu. Ja. Kunne være nu, når vi er i gang, så lige skulle I finder ud af, hvor det er, han egentlig kører hen. Han kører til en anden handel. Så kan vi silo til landhandel. Jeg kan komme næste af. Jo. Møjt fint. Jeg vil nok bare have mig til at køre to omgange. Den er meget... Hvad fanden har han lavet den? Og så er ham til at køre ned. Det var en lidt korn. Sådan jeg kan komme forbi der, tror jeg, uden at køre i det. Også et lille blad. Det kan jeg godt leve med. Skal jeg ikke skal jeg købe en presser, fordi så har jeg den. Jeg skal købe en græsopsamler. Det er egentlig et godt spørgsmål. Jeg tror, jeg køber en presse. Det er lidt sjovere. Så kan vi begynde at sælge det på BGA. Nej, tasker. Kom her. Kom her. Du kan vist godt køre hen til enden. Hvad laver du? Så du hopper lidt. Jeg synes, du hopper pænt meget. Hvor skal jeg råde i, eller hvad? Hvordan vi godt kunne vende på en for... Ej, vi laver to for, ja. Det gør vi. Jeg kan godt sætte crossbow til igen. Drive behind combine, du er bag ved den. Hvad laver du? Der er du fuldstændig retarderet. Og så kører du i trækker, ikke? Nej, du skal i hvert fald ikke køre ud i søen.
han var åbenbart ved at være fuld. Den forstår over lidt. Kan du ikke stænge, gør du ikke? Nej, hvad laver du? Hold kæft, du, der er dumt, det jeg gør. Ja, det er helt ekstremt. Skal du over kysse træ, eller hvad? Du skal over kysse træ. Det er præcis det, du skal. Se, den nærmeste waypoint, det er lige der. Tak. Hvor svært kunne det være? Hvad laver du? Der er noget af et sving, du skulle have noget. Men ja. Bare du selv kan finde ud af det. Jeg synes, du kan bruge den baglæns. Ja, bare du selv kan finde ud af det. Gå igen. Så går jeg helt nok. Må se, om jeg overhovedet kan finde ud af at dreje med den store vogn her. Det kan du ikke. Det, vi laver lige ud. Vi laver sgu en ny rute til ham, så han ikke skal lave så stort. Han er så skarp sving, så han kan finde ud af det selv. Vi lige går ind, og så slet den der. Det er jo fordi, jeg har fået en større vogn her. Den har jeg nok lidt svært ved at dreje med. Bare lave et større sving herop. Den ikke skal dreje så skarpt. Ender den nok med, når han så selv skal køre rulen og køre nitrilbåden. Gem mark 6 til silo. Dry course. No combine in breach. Hvor har du fundet den? Sådan. Men så tror jeg vil takke af for den her gang.
Og så i næste afsnit, så skal vi så have høstet resten af den her mark, og så begynder vi højst sandsynligt med at presse. Og se om vi kan få kørt noget halm og sådan lidt, men så det skal nok blive godt. Så men jeg håber, at vi ses i næste afsnit. Som altid, husk at like og subscribe. Og smid en kommentar, hvis du gerne har noget, du vil af med. Og så ses vi i næste afsnit, men indtil da.